Hej alle sammen, og velkommen til endnu en livestream fra min kanal. Mega godt. Som I kan se, så ser der lidt anderledes ud, end der plejer at gøre. Nu har vi jo haft det her. Det er jo tredje gang, vi spiller på det her map. Og efter første gang, så kom der en opdatering, der gjorde, at der blev lavet en hel masse ged i det, eller ballade i det. Ged, det kan vi jo ikke. Vi har ikke geder med, faktisk. Anden gang, så kom der en opdatering fra farming, der gjorde, at det blev noget rod. Så pyt med det. Der er allerede fuld gang i chatten over, og der er mega mange, der har skrevet hej. Og hej alle sammen, også dem, der skriver hej Rose, og alle dem, der skriver hej Rosa, siger jeg faktisk også hej til i dag. Og sådan er det, og jeg skal have fundet mig en opgave, og jeg har ingen idé om, hvad jeg skal lave. Og det finder jeg. Nu regner jeg lige op den her bakketop, og så escaper vi lige, og så går vi lige ind og kigger, hvad vi egentlig lige har. Fordi det kan jeg faktisk overhovedet ikke huske. Vi har en hel masse. Der er en hel masse i gang herovre. Og vi har noget mark nummer 13. Hvad er der på den? Det er græs. Det kan da ikke tage lang tid at ordne det, faktisk. Nej, det kan der ikke. Mark nummer 7. Mark nummer 7, den er ready to harvest. Den skal pløjes. Det er sådan set totalt ligeglad med. Den skal høstes. Mega godt. Og til dagens opgave, så håber jeg, der holder inden. Det gjorde der ikke. Der holdt ikke en John Deere. Meget tasker. Der holder en... hvorfor skal jeg altid køre i den her Russell Mash? Det skal jeg åbenbart. Hvor er vores John Deere henne? Jeg skal lige se, om jeg kan finde John Deere, meget tasker. Det kunne jeg ikke. Vi tager den her. Den er faktisk også rigtig god. Og så kører vi lige derover. Og til at styre chatten i dag, der har vi faktisk lånt Farmer Frede, som er en af de faste seere herinde. Det er mega godt, og det er fordi, at Farmer Frede, han er mega fornuftig. Han ved lige nøjagtigt, hvordan man gør, ellers så finder han ud af det i dag. Så tusind tak til Farmer Frede, fordi han lige har lyst, og det er simpelthen fordi, at alle de administratorer, der plejer at hjælpe med chatten, de har alle mulige andre gøremål i dag, der er mere vigtige end livestream. Og sådan er det jo. Selvfølgelig er der arbejde og alverdens ting og sager, der skal passes. Og det accepterer både mig og alle de andre. Og jeg kan se, Anders Jensen, han også er med. Og Jens Fuglsang, hej med jer to. Og Holst er med. Louise Møller er med. Andy er med. Det er jo nærmest alle. Det er nærmest ikke alle mine kanalmedlemmer, men de er kanalmedlemmer. Alle dem, jeg lige råbte op. Og som I kunne høre der, så er der faktisk allerede i gang i min telefon. Og det er der så ikke mere, kan jeg lige hilse at sige. Sådan, det eneste, der er gang i på min telefon lige nu, det er MobilePay. Den er nødt til at have fremme, fordi der er faktisk rigtig mange, der er rigtig flink til at donere via MobilePay. Og det er jeg mega, mega glad og taknemmelig for. Den her, den spænder vi lige for her. Det er der mega stort skærebord. Så det kan ikke tage lang tid at høste den mark her. Specielt ikke, hvis jeg sætter skærebordet på og ikke kører hen over den. Og nu var det ikke længe. Så holder der nok formentlig en hel masse heromme med nogle vogne klar til at køre fra. Jeg bad den egentlig om at pakke ud. Det gjorde den der. Og Farmer Frede, han er glad for at kunne hjælpe, og Farmer Frede, vi er super glade for, at du gider hjælpe. Det kan jeg godt sige dig. Det er vi. Sådan er vi nemlig her. Vi er altid glade og taknemmelige over dem, der gider at være med. Klokken er 12.52, det kan vi se på uret deroppe. Der er høj solskin, tiden den står på 1. Og det blev den ved med. Så den når nok måske op på lidt klokken 14.10 måske, kunne jeg forestille mig, at vi stopper for i dag. Og grunden til, at vi ikke sætter den op på 5, det er, fordi vi kan ikke spole i tiden. Hvis vi spoler i tiden, så risikerer vi, at der sker en hel masse, der overhovedet ikke skal ske. Så derfor. Og jeg skal jo selvfølgelig have løje med chatten derovre. Og Mads Jensen, han spørger, hvordan har du det, Rosø? Jeg har det mega godt. I kan høre på min stemme, at I kan ikke høre på min stemme, jeg har ferie efter fra i morgen af. Der er 14 dage, hvor jeg ikke skal lave noget som helst andet end farming. Det skal jeg. Jeg er lige så uheldig som... Nej, det er jeg ikke lige så uheldig, men jeg er ligesom de rigtige landmænd. De arbejder hver evig eneste dag, og det gør jeg faktisk også næsten.
Jeg sidder lige og læser over chatten, om der er et eller andet, jeg har misset. Magnus har spurgt, god aften Rosenborg, for mig tærsker, det er nok et skærebord til John Deere mig tærsker. Jeg tror der faktisk, der står et skærebord derovre til en John Deere mig tærsker. Det synes jeg der faktisk, det så ud til det gjorde, men der kan da selvfølgelig have taget fejl. Fordi hvis der er stået en John Deere mig tærsker og en John Deere, så har jeg taget den i stedet for. For jeg tror faktisk også, jeg kørte og høstede det i den her sidste gang. Det er lige meget, den er faktisk ret ny, som I kan se herinde i, en meget, meget flot mig tærsker. Og dejligt, der er førhus på, fordi det støver helt ekstremt, det der. Og jeg kigger lige herudefra, fordi så er det lidt nemmere for mig at køre lige ud. Paul Mann Lausen, han skriver, hej Rose, jeg giver kaffe og is. Mega godt. Paul, jeg kommer op i min ferie. Jeg skal ikke noget før næste fredag. Så jeg holder ferie herhjemme indtil. Og Jakob, han skriver, hej, jeg er lige kommet. Hvad skal du lave? Jeg skal jo høste den mark her. Og nu er der en eller anden, der... Nu får vi penge i kasse, kan jeg se. Det gjorde vi. 4.500. Og nu hævede mit skærebord, ikke? Det var da faktisk lidt træls, for det var faktisk meningen, at den skulle det. Der er stadigvæk rigtig mange, der skriver hej. Det er mega godt. Mads Emil Obel skriver, dag Rosu, dag Mads Emil. Mega godt, du også lige har lyst til at komme ind og se på lidt livestream. Patrick Bisberg, han spørger, hej, kan du huske mig? Der er rigtig mange, der hedder Patrick, der skriver til mig. Så om hvis du kan henvise til et eller andet, du har kommenteret i din video eller et eller andet, så ved jeg, kan. Navn, det er jeg ikke så god til. Det eneste navn, jeg kan huske herinde, det er nok Farmfred. Det hænger fast, og bliver nok ved med, og det er mega godt. Hvad tid slutter du, blev jeg spurgt. Jeg slutter nok omkring klokken 21. Og der er en Magnus Petersen, der skriver, kan du streame i morgen? Det kan jeg desværre ikke. Magnus Rasmussen, han mangler et skærbord til majs. Jeg ved ikke, om han har fået el, så tror jeg, at der står en nede i shoppen lige om et øjeblik. Frederik Skov joins the server. Og det er mig, skærbord til en John Deere, faktisk. Kasper Falk kan skrive, hvad spiller du på? Jeg spiller på PC. Nikolaj og Elias, de skriver, hej. Den mandlige griseko skriver, Osu. Får slik i morgen på grund af den største KLAA klog. Det kan være, det er bare mig, der ikke lige læser det rigtigt, men jeg har jo rigtig travlt med at høste. Men jeg tror også, jeg får slik og is i morgen. Der er det jo fredag, så kommer der jo Disney Show. Det skal jeg jo se sammen med min søn. Den ene af dem, den anden gider ikke at se Disney Show. Og Paul han skriver, at jeg kommer bare forbi, fordi han har kaffe på kanden. Så det er da mega godt. Så det gør jeg. Ellers så skriver du bare lige en kommentar i en af mine nye videoer. Fordi hvis man skriver i en kommentar i en... For eksempel hvis man skriver en kommentar i en ny video. Og så går jeg ind og svarer. Og hvis man så skriver igen, så er der chance for at svare igen. Hvis man så svarer igen på den video, så læser jeg det ikke. For der kommer jo nok... Hvad kommer der? Måske 50 kommentarer per video, og den rykker længere og længere ned. Og hvis man har startet den tråd i en video, så ryger den ikke op i toppen, og så opdager jeg den ikke. For så skal jeg sætte og bladre i 10 minutter, inden jeg kommer ned til den kommentar. Så hvis man er ved at skrive sammen med mig, og jeg lige pludselig ikke svarer, så skal man bare lige skrive i en ny video, så jeg lige opdager det. Så det er ikke noget at gøre med vilje, hvis der er nogen, der tror det. Det er simpelthen fordi, at jeg skal sætte og bladre. YouTube den kan ikke finde ud af, eller det kan man i hvert fald ikke, at rykke nye kommentarer op, hvis man har startet en tråd. Nå, det er fordi den mandlige grisko, han skal gå ud af skolen. Det er da mega lækker. Så skal du ud og have fundet dig et arbejde. Nå, Patrick Bisbjerg. Nu kan jeg godt huske ham. Hans far han arbejder på Ålbæk Maskinstation. Det kan jeg godt huske. Fordi Ålbæk, jeg har faktisk arbejdet lige ved siden af Ålbæk. Næsten lige ved siden af. Så
nu kan jeg se, det hjælper, man lige giver mig nogle hint, hvad det lige er, det drejer sig om. Så kan jeg huske mange ting. Og Lasse, han skriver, hvad man skal skrive for at spille med. Man skal ikke skrive noget, man skal bare gå ind og hente et map, der hedder Pacific Northwest 19. Så går man ind og finder en server, der hedder roso.dk by netcon1. Og så kan man faktisk logge på. Der er ingen kode på den her server. Og Lars, han spørger, om jeg har en uddannelse inden for landbrug. Fordi han skal nemlig til at gå på Gråsten Landbrugsskole. Farmercamp. Nej, jeg har faktisk ingen uddannelse. Overhovedet. Jo, jeg har ikke engang kørekort til traktor, så det kan jeg ikke engang sige, det er en slags uddannelse inden for landbrug. Så det har jeg faktisk ikke engang. Åh, det kunne da godt være, at vi lige skulle... Nu skulle vi lige huske at trykke på de rigtige knapper. Sådan der! Det var Andy, der lige kom kørende. Andy, hvis jeg kører ind i det, så er det fordi, jeg sætter og læser. Og Farmer Fred, han er ved at kontrakthøste på Rattlesnake Valley. Og han fik 4 timer til det. Rattlesnake Valley, skal jeg lige hilse at sige, det er et kæmpe map. Og specielt når man får 4 timer til at gøre det. Det er helt afsindigt. Det er et kæmpestort map. Så hvis man synes, man vil have nogle store marker på et stort map, så skal man egentlig bare tage den. Så det var Andy, der lige fik lidt. Ja, nu så jeg faktisk lige Holst, han kom kørende. Holst, han er også lige med ind og spille en lille smule i dag. Det er mega lækker, han er det. Tom Holm, man skriver, hvordan kommer man ind på serveren? Man henter et map, der hedder Pacific Northwest 19, og så går man ind og joiner et multiplayer spil, der hedder roso.dk by netcon1. Så kommer man ind. Og Magnus, han spørger, når vi skal have dyr. Det ved jeg faktisk overhovedet ikke. Det kunne da godt være, at vi snart skulle det. Der er altså et eller andet med den knap her til at hæve. Ellers er det bare mig, der ikke trykker hårdt nok. Jeg tager lige en omgang med, inden jeg begynder at køre frem og tilbage. Det er mega lækkert at køre og høste med livestreamer, fordi så kan man nå at læse lidt af det, der egentlig foregår over i chatten. Så skal jeg lige huske at holde øje med min telefon, den ikke begynder at gå ud, fordi den lige skal i slummertilstand. Så kan jeg ikke se, hvis der er nogen, der donerer via MobilePay, som I kan gøre op i tomme skærm, der står der MobilePay nummer. Og hvis I har lyst til at støtte min kanal, så skal I bare gøre det. Det kommer af på min telefon. Den er tændt, og så får I selvfølgelig et shoutout i videoen. Og der er en, der skriver, om jeg har Insta. Det har jeg ikke. Magnus Petersen spørger, om han kan få lov til at komme med på serveren. Det kan han godt. Du kan bare gå ind og join det multiplayer game, der hedder roso.dk by netcon1. Men Roso, hvis der er, de mangler mappet, så kan de jo bare trykke mellemrum. Så kommer de, bliver linket direkte ind til Farmings hjemmeside, hvor de kan hente map. Nå, det vidste jeg faktisk ikke engang. Det var mega godt. Tak skal du have, Holst. Og Louise Møller, hun skriver, at dem, der spiller sammen med mig, de skal køre ordentligt. Det er hun fuldstændig ret i. Når vi sender live tv, så skal man køre pænt. Det skal jo være til at holde ud at se på, for dem, der har lyst til at sætte og kigge med. Og Farmer Fred, han skriver, Louise Møller, det gælder også dig. Så ved Louise, der er nogen, der holder øje med dig. Og det er fint, du holder øje med de andre. Mega godt. Jens Fuglsang, han skriver, du er den bedste Roso. Tusind tak skal du have for det, Jens Fuglsang. Det er mega rart at få at vide. Og hvis der er nogen, der undrer sig, hvorfor der er sådan nogle... Hvorfor nogle navne er grønne, og hvorfor der er nogle af mine logoer, der er grønne, og i forskellige farver og sådan nogle ting, så er det dem, der er kanalmedlemmer. Så får man nogle forskellige farver.
afhængig af hvor længe man har været der, og så kan dem inde i chatten jo se, hvem af mine kanalmedlemmer der er med på chatten. Det er mega godt. Jeg har 28% i, der er faktisk, jeg ved ikke om det her det er blevet gødet eller hvad det er. Kom Andy, jeg ved ikke. Hvis vi nu lige, nu kører Holst igen. Hvis vi nu vil fylde det her i Andy, og så må vi lige se om Holst han finder en anden opgave, eller om han venter. Jeg tror han finder noget andet at lave. Se, nu kommer alle de her sådan, vogne som jeg snakker om. Nu har vi 4 vogne herovre. Men så er vi også sikre på, at jeg ikke kommer til at holde stille. Sådan. Sådan. Nå, Louise, hun er ikke inde at spille lige nu. Så vælter hun ikke med noget i hvert fald. Men mega godt, Louise. At du skriver, at de andre lige skal køre pænt. Og Farmefred, han svarer heldigvis på en hel masse af de spørgsmål, som jeg misser. Så det er super, super godt. Så har vi noget cruise control, jeg kan sætte på, og så kan jeg jo lige læne mig lidt tilbage, og så... For en gang skyld, så tager jeg lige en mundfuld kaffe. Sådan, jeg håber ikke, I kunne høre, at det slubrede lidt. Nu skal jeg jo lige følge med i chatten. Hvor arbejder du den? For jeg så arbejder i Esbjerg. Og Lars der skriver, så er det godt du kan finde ud af det i FS19. Det er... Tusind tak Lars, det er mega rart at få at vide. Du synes det er godt nu, når ingen uddannelse har. Og jeg kører mega skæv. Hyggeligt være med det. Så kommer Frederik ind og hjælper os, kan jeg se. Så giver det mig lige en lille smule tid til at... at læse. Og Magnus han spørger, kan du få køer? Det kan jeg godt. Vi har faktisk en, der har spurgt, om vi ikke kan få nogle dyr herind. Og der er en, der spørger, om jeg har Facebook. Det har jeg, og den hedder faktisk bare Rosu. Jeg ved ikke lige, om der er et link herinde til den, eller nej. Det tror jeg faktisk ikke engang, vi har. Men inde på Facebook, der kan man bare søge Rosu, så kommer det frem med min kanal. Og Magnus, han havde fødselsdag den 21.6. Jeg skal gætte, hvad han fik i fødselsdagsgave. Han fik... Du fik radarpedaler. G29 med gearstang og det hele. Det var mit gæt. Tim Christensen. Hej Rosu, jeg er den største fan. Tusind tak for det. Tim, mega godt at vide. Jeg er den sejeste, står der. Og Anders har spurgt, om han skal komme ned og køre korn. Jeg tror faktisk, at vi har rigeligt med traktor og vogn havde til at køre korn. Og jeg har faktisk kun 18% lige nu. Så der kommer til at gå lidt tid, inden vi får brug for en vogn. Og cruise control. Tom Holm, han kan ikke finde serveren. Så skal du nok ændre på nogle af de søgekriterier, du har. Prøv bare at gå op og søg på Rosu, ingen kode, og der skal stå med mods, fordi mappet er den mod. Og Farmer Freddy, han skriver, Farmer Freddy. Plejer du ikke at hedde Farmer Freddy? Nå, det kan... Det er, jeg har nok været helt fraen, men pyt vær med det. Farmer Freddy, en god ting ved kæmpe marker er, at det giver gode penge, hvis man f.eks. høster for dem. Og det er du fuldstændig ret i. Det er super godt. Jeg tror, jeg lige vender rundt, og så tror jeg lige, Simon han får de her 30%, som jeg har. Og nu bakker han skriver, han har lige set den sidste video, jeg har lavet. Og den håber jeg selvfølgelig, at du synes om. Så, hvad sker der, hvis jeg kører? Nej, nu gjorde jeg det der igen. Nu skal jeg være klar. Jeg kom til at trykke på en forkert knap. Det skal man passe på med.
Og Mads Emil, han spørger, hvornår jeg har fødselsdag. Den har jeg den 11. oktober. Der er jeg fødselsdag. Nej, Anders, han kunne godt høre, at jeg drak kaffe. Det er den, den der mikrofon, jeg har, ikke? Og den fanger bare alt. Alt. Simpelthen alt. Den fanger faktisk så meget. Jeg har faktisk været inde og prøve at justere på det, men det er ikke lykkedes mig efter, at OBS de kom med en opdatering. Det er fordi, jeg har nogle filter på og sådan noget, så folk de ikke kan høre, at min stemme den er, måske anderledes, end den er nu. Men det er faktisk sådan, jeg sad hernede en dag og snakkede med nogen på Discorden, og så sad min søn ovenpå der, ud i køkkenet, ud i forgangen, op ad trappen. Så sad han og snakket med en af hans kammerater, som jeg skal hente i morgen, som han skal have på sommerferie i nogle dage. Og en af dem, der var snakket eller hørt med på Discorden, de kunne faktisk høre, hvad vedkommende hed. Fordi når man sætter og spiller Fortnite med nogen, så sætter man åbenbart til, så skal man sætte og råbe deres navn hele tiden. Det ved jeg ikke lige, hvorfor man skal det. Jeg sætter jo ikke og råber hverken Holst eller Andy eller nogen som helst ting, når jeg spiller. Det er der faktisk overhovedet ikke nødvendigt. Men det gør man, når man er ung, og man sætter og spiller de der skydespil. Og så står der, Lasse, kan du ikke skrive, hvad det er, man skal skrive for at spille med? Det kan jeg da. Du skal ikke skrive noget, du skal bare gå ind på multiplayer og find roso.dk. Og så tryk på den, og så join. Og Farmerfred, han har faktisk lige skrevet det, så hvis der er nogen, der er i tvivl, så lige lidt over midten af chatten, der står der, hvad man skal skrive. Og Frederik Skov, jeg drejer til venstre, når jeg kommer ned for enden her. Det kan han selvfølgelig nok ikke høre. Det kunne han, hvis jeg havde en walkie. Se, nu skal jeg jo sådan set bremse. Det var faktisk overhovedet ikke min plan, jeg skulle det. Fordi det var faktisk bare nemmest, hvis jeg kunne have min cruise control sætten på hele tiden. Og cruise control. Jeg kan selvfølgelig også bare skrue den ned på 10, men så vender jeg jo ret langsomt. Og vi sætter den på 15. Sådan, så vender jeg rundt lidt hurtigere, end jeg kører lige ud. Frederik Eliassen. Nå, ja, Frederik Eliassen, han skriver faktisk noget rigtigt. Han skriver, at han skal opdatere farming. Hvis I ikke har været inde og opdatere farming til den nyeste version, så kan man ikke komme ind. Fordi vi har fået opdateret serveren og det hele. Det har jeg overhovedet ikke tænkt på, så mega, mega godt, Frederik, at du lige kunne... det kunne være en mulighed, at det måske er derfor, man ikke kan komme ind. Så det var mega godt. Og Frederik Eliassen har blot rosemærk. Det er også fordi, han er kanalmedlem. Og super godt, at de kommer ind og hjælper mig. Sådan, så skulle den lige hæve. Det var den ikke helt så tosset med, kunne jeg lige se på det hele. 25% har jeg i. Sådan, det kan jo ikke betale sig at tømme endnu faktisk. Så skal jeg lige have det her og den der. Så skal jeg lige læse videre. Lasse Toft Sørensen har lige doneret 5 kroner. Tusind tak for det, Lasse Toft Sørensen. Det er jeg mega, mega glad for. Super, super godt. Magnus Rasmussen skrev, nej, det var forkert. Men jeg havde det i forvejen. Han havde ret i forvejen, men jeg fik en gamingstol af mine forældre. Ah, det var en lækker. Det var også. Det var ikke åh. Det var ikke noget, der hedder åh. Det var en mega, mega lækker gave. Og de der gamingstole der, de er altså bare super, super gode. Sådan en fik jeg også i julegave, faktisk. Ikke den her jul, men julen før, faktisk.
fik jeg sådan en. Den er faktisk så smart. Der er sådan nogle huller om bag i, så jeg kan faktisk, hvis jeg vil, så kan jeg sikkert sætte sikkerhedssele på, men så vil, synes jeg faktisk ikke, at jeg kører. Det kunne være Louise, hun skulle have sikkerhedssele på hendes stol, måske. Nej, jeg tror, hun skal have styrtbold. vi laver gas, Louise, det må vi gerne. Så hiver jeg lige piben ud, så Simon han lige kan få en lille smule sojabønner over i. Den mandlige krigskor, han er født den 6. oktober. Og der er faktisk også tæt på min. Kan jeg få det hele med? Det kunne jeg godt. Det var ikke for at irritere Simon. Det var simpelthen fordi, at jeg alligevel havde det hele med. Så nu hejser vi lige den der ind, og så hejser vi lige den der op. Så drejer vi lige herover. Nå, og farmor Freddy, han skriver, at han har lavet sit navn om faktisk, fordi at der er ikke nogen, der kan sige farmor Frede på engelsk. Så er det nemmere at sige farmor Freddy. Farmor Freddy, det lyder meget bedre. Det gør det faktisk. Når man siger det på engelsk, så lyder det meget, meget bedre. Den mandlige grisko, han skal i... Nej, det var Tim. Han går i 7. klasse. Og Tom Holm, han kan ikke finde Rosus server. Mads, han er fødselsdag den 24. oktober. Mads Emil Obel, han har fødselsdag den 10. oktober. Det er dagen før mig. Det var da mega tilfældigt. Og Mikkel, han er fødselsdag den 25. august, der bliver 15 år. Bente Frederiksen skriver, hej Rosu, hej med dig Bente. Magnus han har fået en ny skrivebord, en anden Magnus. Så sænk, når jeg beder den om det, det var da utroligt. Det kan være den knap, den lige skal have noget gymnastik, når jeg lige er færdig med livestream. Det kommer til at larme en hel del, hvis jeg sætter og trykker og trykker og trykker. Det ser måske også dumt ud, at skærebordet flyver op og ned. Med lynets hast. Jonas han skriver, ser livestream og hygger med en varm kop kaffe, mens jeg kører et job på 2500 km i Eurotruck. Bastian Henriksen er ny abonnent. Velkommen til, Bastian Henriksen. Det var mega godt, du har lyst til at komme ind og abonnere og være med til at se nogle livestream og forhåbentlig nogle virkelig gode videoer, som jeg gør alt, hvad jeg overhovedet kan for at lave gode og interessante. Mega godt, du lige har lyst til det. Og Jannik Nielsen, han har set alle mine videoer. Peter Dyrmose, han er også med, skoet Dag Rosu. Og Magnus han skriver, vil se en billede af den. Ja, det vil jeg godt, men den kan du ikke sådan lige sende. Ja, så skal du sende den på enten Messenger eller inde på Discorden. Ja, jeg vil smutte, Rose. Det er mig, Heli Orn Holst. Tusind tak skal du have. Ja, velkommen. Hej. Hej hej! Louise hun skriver, dem der spiller sammen med dig skal køre ordentligt, og PS Andy siger i spillet, at du skal rydde op i huset. Det er fordi det hus, der hører med til den her map her, det er mega rodet. Mega mega rodet. Anders Jensen har følt den 15. februar. Tobias er begyndt at spille Farming Simulator 17 og 19. Nubakker har fødselsdag den 22. oktober. Frederik Eliassen har den 6. juli. Benjamin, du skal ikke ligge og køre ind i min majetasker. Det er ikke rart at se på. Og Patrick
Tordrup Hansen har lige doneret 5 kroner. Tusind tak for det, Patrick. Det var mega, mega rart. Du har lyst til at støtte kanalen. Tusind tak for det. Og grunden til, at jeg ikke nævnte dit hele navn, det er fordi det der mellemnavn, det kan jo komme voldsomt galt i byen af at sige forkert. Men Patrick Hansen, kan jeg da sige. Det var ikke sikkert, jeg fik Tordrup. Tordrup, jeg tror, det er udtalt Tordrup. Ellers så må du lige rette mig. Mega godt. Tusind tak, Patrick. Jeg fik ikke lige det hele, men det gør jeg nu. Philip skriver, hej Rose, jeg elsker din video og har fødselsdag i december. Birgit Møller skriver, det er mig, der hedder Simon på serveren. Hej Simon. Så kan vi stoppe den der. Vi kan have den her ud. Og Elvis Fyn Palamis. 50 kroner på MobilePay. Tusind tak for det, Elvis Fyn Palamis. Det var mega, mega godt. Og hvis du prøver at kigge op i højre hjørne, det har du sikkert allerede set, så skulle dit navn gerne komme faktisk lige nu på min skærm. Det er ikke sikkert, den kommer der på din skærm. Det gør den på min. Så mega godt. Tusind tak for det. Det er mega dejligt, du har lyst til at støtte kanalen. Så blev min majtasker tom. Jeg skal have pakket noget ud og have det pakket sammen. Sådan, vi kan lige køre lidt frem, så vi ikke kommer til at vælte den John Deere der. Og Flemming Nielsen, han er med i dag. Han skriver, rigtig god ferie til dig, Rosu. Ned med den der. Og af med den. Og Frederik Eliassen har doneret 10 kroner. Tusind tak for det, Frederik. Det er mega, mega godt. Det er jeg rigtig glad for. Og dit navn, det har jeg jo faktisk kørt i nogle livestreams efterhånden oppe i toppen. Så skal vi have den her majtærsker foldet sammen. Og så skal jeg lige have kigget, om der er nogen, der har skrevet et eller andet. Flemming Nielsen har skrevet, rigtig god ferie til dig, Rosu. Tusind tak for det, Flemming. Torben Rasmussen, han er lige blevet 58 år. Mega godt. Tillykke med fødselsdagen, Torben Rasmussen. Og så er der en, der skriver, Rosu hjælp. Det har en lille smule svært ved at hjælpe, når jeg kører rundt herinde. Og hvad står der mere, hvad står der mere? Henrik Madsen, han skriver, kan jeg komme ind og spille på Mercury Farms? Det kan du godt, hvis du er kanalmedlem. Så skal du join min Discord, og så kan du selvfølgelig komme med ind og spille på Mercury Farm. Ingen problemer i det. Jeg kan ikke lige huske alle kanalmedlemmerne. Det var mere fordi jeg er glemsom, men sådan. Men hvis du er det, så det tror jeg faktisk ikke, du er. Så skal du join min Discord. Og den ligger der, kommer der til at ligge. Enten så ligger der et link under den her video, når den er færdig, hvis der ikke allerede gør det nu. Eller så ligger der link i min under min andre video, hvor der står Rosu Discord. Så joiner man den. Og så kommer man med. Og det er simpelthen fordi der er nogle mods, der skal downloades. Og sådan nogle ting. Det gør det hele meget nemmere, når man er inde på Discorden sammen med alle vi andre. Og Holst, han skriver, vi ses en anden dag. Det gør i hvert fald Holst. Og Frederik Eliassen, han skriver, vi skal have ham op på 5.000. Så viser jeg mit ansigt, og det gør jeg. Det er ikke sikkert, at det lige passer med lige nøjagtigt de 5.000, men det bliver der i hvert fald deromkring. Jeg ved mig i tasken, der skal stå over i det skur herovre. Jeg tror jeg lige at prøve. Hvis jeg nu lige sætter den her ind, så får jeg nok ballade, hvis den ikke skal stå. Men jeg prøver. Og sætte den her. Det passer lige meget godt, de står herovre ved skærebordene. Og sluk. Sådan. Og
ud af den. Den flotte John der, 560i. Så skal vi have fundet en ny opgave. Jeg skal lige over vejen, uden at blive kørt ned. Hvor skal jeg stille mig hen, så jeg ikke kan blive ramt af en eller anden? Jeg hopper lige her ind. Ej, jeg har rendt op til det træ her. Sådan. Så må vi lige se. Åh, der er en, der spørger, om jeg ikke kan prøve at spille Fortnite. Nej, det er jeg garanteret overhovedet ikke ret god til. Så derfor spiller jeg ikke. Og der er faktisk rigtig mange, der skriver, at man kører ordentligt. Så det synes jeg, at vi skal tage at gøre herinde. Og Mads Emil, han skriver, at der er kun 215 til at ramme 5.000. Så I kan måske godt regne med en 3 måneder. Og Thijs, han er kommet på. Hej med dig, Thijs. Det var da mega godt. Farmer Fred, han er over i chatten. Han har helt styr på det der over i dag. Det er super godt. Det er godt. Yes. Så. Nu fik jeg lige læst chatten igennem, om der var et eller andet, der lige skal. Skal vi lige gå ind og se, hvor mange der er med i dag? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Super godt. Vi kan faktisk være 16. Så hvis der er nogen, der lige sidder derhjemme og... gerne vil... Ej, der er en mark mere deroppe, der godt kunne trænge til at blive... Det er en græsmark. Mark 5. Åh. Oh. Nå. En traktor. Hvor står de henne? Jeg synes faktisk, at der stod så mange traktorer heroppe, da jeg kom ind på mappen. Vi skal også have de baller derovre. Dem kan jeg fjerne. Det kan jeg ikke. Jeg mangler en teleskoplæser, den er væk. Thijs joins the server. Så. Og der er faktisk 59 seere lige nu. Så det er super godt. Det var ovenkøbet, uden jeg spurgte om, hvor mange der var. Det var altså... Tusind tak for det, Benjamin. Nej, der står ikke flere traktorer. Nå, det der, det var da smart. Det vidste jeg ikke. Det var da mega godt fundet på. Jeg skal have mig en traktor. Jeg er nok nødt til at begynde at tabe lidt igennem et eller andet, fordi jeg skal jo have en eller anden opgave. Der holdt der en traktor der. Den tager jeg. Så. IH case 7210. Jeg ved ikke, hvor mange hestekræfter den har. Har den liftarm foran? Det har den. Så skal jeg lige holde øje med, hvor mange hester den har. Vi kan selvfølgelig også lige holde øje med, om der er en mark, der skal sås. Men hvis den her, den ikke må en skrue bare en lille smule i pump, så tror jeg da overhovedet ikke, den er stor nok. Det kan vi lige prøve at gå ind og kigge, at der er et eller andet, der skal sås. Mark 13, det var vist også græs, så vidt jeg lige husker. Den har 170 heste. 170? Det var ikke meget. Nå, til det jeg lige regnede med, jeg skulle. Det var lige meget. Så må jeg købe mig en større traktor. Nu kan jeg finde en til dig. Ja, for jeg vil egentlig gerne have butterfly skårlæggeren. Hvis vi har sådan en. Det har vi i hvert fald haft. Det finder jeg lige til dig. Tusind tak skal du have, Thijs. Og den her, den kan vi egentlig bare lige bakke ind herovre. Nej, det kunne vi så ikke, for der stod jo noget. Vi kan bakke den derind. Prøv at tænke, så en stor skur. Og så finder jeg lige nøjagtigt. Jeg skulle lige til at sige, hvis jeg så oven i købet præsterer og rammer en af stolperne her, så er jeg endnu dårligere, end jeg troede. Men jeg kom udenom. Så den kan vi egentlig bare lige sætte der. Så kan vi lige køre. Nå, jeg sætter lige den her ind, fordi Thijs han finder lige noget, jeg kan give mig til. Den kan jeg lige stå, så kan jeg lige slukke for blinket deroppe. Sådan, og slukke for motoren og hoppe ud. Sådan der. Så har jeg lige 2 minutter til at læse.
Ja, Anders han siger, at det er træls at se, at man ligger og kører ind i hinanden. Det er faktisk heller ikke det, der helt er meningen. Lukas han skriver, hej Rosu, 65 seere. Hej gammel dreng, skriver Johannes Frøsi. Hej med dig, Johannes. Henrik han skriver, hej Rosu, når man har lavet sin mand, hvad skal man så trykke på? Oh, det kan jeg ikke huske. Så der continue nede i bunden, tror jeg måske. Nej, Farmer Freddy, han skrev faktisk på højre pil. Det så jeg faktisk ikke. Og Mads Emil, han skrev, det er en fin skitsdialog, du har i Mercury Farm. Tusind tak for det, Mads. Den er jo egentlig, når man går ind, så er den egentlig gul fra starten af. Men jeg synes, den skulle være rød, når den er Ferguson. Lukas, han skriver, hvordan kommer man ind, så jeg kan snakke med dig, og du kan vise det? Det kan man ikke. Og på Discorden, der har jeg et helt specielt livestream-rum, som jeg er oppe i, når jeg livestreamer. Kan man spille med PS4? Nej, skriver Farmerfred. Det kan man desværre ikke. Mads han skriver, kan du køre John Deere eller MF? Jo, det kunne jeg godt, fordi der er faktisk en John Deere, den kører faktisk bare rundt og laver ikke rigtig noget produktivt. Ja, han John Deere til dig. Ah, fedt. Thijs han ved lige nøjagtigt, hvad jeg kan lide. Så hopper jeg lige heroppe og står. Nej, det gør jeg så ikke. Sådan. Skal vi se, hvor langt Thijs han er? Det kan vi se et eller andet sted. Hvor så er Thijs han? Han kommer der. Han er undervejs. Jeg står lige oppe på plankeværket og venter. Med længsel og se, hvad der du har til mig. Tom Holm, han skal spille Fortnite. Ses Rosu. Ha' det. Lige mod 73 ser vi oppe på. Mega godt. Det er faktisk ved at være noget tid siden, vi har været oppe på 73 serier. Vi plejer at ligge lige på omkring 50-60 stykker. Der plejer vi at ligge. Men super godt. Der kom den jo. Prøv lige at se. 8400 er. Nu skal jeg skynde mig lidt, så der ikke er en eller anden, der kommer til at... Synes, at han hellere vil... Sådan. Nu skal jeg over og lave et eller andet slags arbejde, som jeg ikke vil røbe, fordi så får jeg ikke selv lov til at klippe. Ah, så sagde jeg klip. Flot, nu ved folk, hvad jeg skal. Nå, det er jo lige mig. Så skal jeg lige se, fordi den styrer faktisk egentlig lidt let, den her. Er det ikke bare lige ud her? Ej, de er jo færdige med den mark derovre, inden jeg kommer over. Tror jeg. Nå, jeg tager chancen. Og mark 12, den er vel også... den er også færdig. Nå, Thijs han er alle. Hvad siger du? Du kan godt nå mark 5. Nå, okay. Super godt. Vil bare så gerne slå græs i dag. Var det nummer 5, jeg kører ved siden af nu? Det er der nummer 5. Sådan, så skal vi lige ud, fordi nu skal vi lige have foldet noget af alt det her ud, og vi skal have et kort ned. Vi kan tage den der til at starte med, og så kan vi tage den der. Og den forreste, den kan vi egentlig bare starte, og den bagerste er klar der. Og så skulle jeg gerne, hvis jeg trykker på den knap der, så skulle den gerne sænke den forreste og den bagerste lidt efter. Sådan. Så er vi lige en par stykker, så tager det endnu kortere tid. Wow, den drejer faktisk ret godt, sådan en splinter ny John Deere. Det skal han alligevel have. Og det skal rives alligevel, så om jeg bare drejer hernede, eller om jeg ikke gør det, kan jo egentlig være lige meget. Hvor kører den kører derop? To John Deere, der kører og slår græs på den samme mark. Det er alligevel også et flot syn. Så kan jeg lige hæve den forreste, og så hæve den bagerste. Det ser det når jeg ikke at hæve, inden jeg er klar til at køre igen. Sådan. Jeg tror jeg lige, jeg tager drejer, så må der lige komme en helligdag måske. Det er jo helligdagernes konger, det er Rosu. Hvis jeg bare lige fortsætter livet her, så kan jeg lige tage de helligdage der.
så jeg skal måske bare køre noget langsommere. Den kører nok for stærkt til, at jeg kan nå at styre den. Det er en voldsomt stor traktor. Og Mads han spørger, skal du ikke huske at klippe dit græs i Maypole? Det skal jeg faktisk. Jeg har jo den der lille plæneklipper traktor. Den må jeg nok hellere lige få klippet næste gang jeg kommer ind. Hvis det ikke regner. Det gør det jo en gang imellem. Det er mega træls. Hvis man bare kunne sætte tiden lidt op på alt det her med en, med løfte hastigheden. Det må jeg hellere prøve ind at kigge på. Jeg er faktisk blevet ret bitter det der med at gå ind og kigge i alle de der XML-filer. Som er til de her forskellige maskiner, bare for at se af, men jeg tror nok ikke det her, det er noget med en XML-fil at gøre. Om ikke andet, så er det nok inde i spillet og ikke kun på moddet. Så blev det straks en lille smule sværere. Så er vi jo i gang med at synkronisere. Det var NFL og Elvis, de joiner begge to serveren. Mega godt. Så kom vi i gang igen. Anders Jensen skriver, ja det er du. Og Henriks mor prøver lige at hjælpe ham. Jeg ved ikke, om der er en, der kan skrive til dem inde i chatten derinde. Fordi inde i... jeg kan selvfølgelig også prøve. Inde i Farming Simulator 19-mappen, der er der en mappe, der hedder Mods. Når man downloader et mod, så skal man lægge den derover i. Så er den faktisk installeret i spillet. Den skal ikke pakkes ud eller noget som helst. Den skal egentlig bare derind og ligge. Og så når man kommer ind i spillet og skal join, så skal man afkrydse, hvad man gerne vil have med af mods. Men hvis du lige downloader den og lægger den over i mods-mappen, så kan du lige vende tilbage, når du kommer så langt, fordi så er den allerede installeret. Vi skal lige have det hele med her, synes jeg. Eller det meste af det hele. Jeg kan jo ikke sige det hele, fordi så skal jeg jo ikke lave helligdag. Derfor siger jeg det mest. Og udenom det træ der. Det kunne være, at jeg skulle fælde nogle træer, hvis Thijs han ikke har nogle flere græsmarker, der skal slås. Sat lige at tænke på, at du skulle fælde nogle træer. Ja, det var da bare en god idé. Så hæver vi lige det her. Og den forreste, den kan vi jo egentlig bare pakke sammen alle sammen. Og den bagerste kan vi pakke sammen. Så kan vi lige vente til den er pakket helt sammen. Og Magnus har spurgt, om jeg har haft en god dag. Jeg har haft en mega god dag. Jeg skal jo hjem og lave livestream, så er det jo klar, jeg har en god dag. Så er det bare hjem her igen. Det er lidt svært at køre stærk herude og så følge med samtidig, men jeg prøver. Mads Emils bedstefar har den samme lille traktor, som jeg har i Maypole. Det er da mega sjovt. Den er altså rigtig. Den er sej. Det er den. Den kan jeg godt lide. Den er godt lavet. I hvert fald som mod. Jeg ved ikke, hvor god den er i virkeligheden, men... Det er en super fin lille traktor. Den her, den skal vi have ind med, og Thijs han havde, jeg kunne se, der blev købt en eller anden maskine. Henrik joins the server. Så har Henriks mor fundet ud af, hvordan det virker. Super sej, Henriks mor. Hvis det er den rigtige Henrik, så er du en super sejeste mor lige nu inde på livestream. Det kan jeg godt sige dig. Sådan er det bare.
Hvis min mor hun bare kunne finde ud af det, så ville jeg blive mega glad. Men nu er der ikke noget, der hedder computer dengang min mor hun var... Eller da jeg var lille, hedder det. Da jeg var lille, der var der kassettebånd, dem kunne hun godt finde ud af at vende om. Det er ikke noget problem. Nu venter vi lige på synkronisering. Jeg ved ikke, hvor jeg skal sætte det her. Er det ikke et eller andet med, den her, den skal smides? Den kan jeg ikke bare lige sætte. Så skal jeg folde den ud. Det vælger jeg ikke. Nu bakker vi lige så langt ind, vi kan. Og så smid. Sådan. Så vender vi lige rundt her en gang. Der kom Henrik flyvende. Det var mega godt. Han og hans mor de lige fandt ud af, hvad man installerer mods. Sådan, og den der, den kan vi jo faktisk godt sænke. Der, og koble af. Så skal jeg faktisk af med den her mega lækker John Deere. Nu skal jeg have fundet en eller anden maskine, som Thijs han måske er enten på vej med, eller har hentet. Jeg er på vej med den. Du må gerne lige gennem den her traktor til mig. Det gør jeg. Andreas Harbo og Lars Birkebæk, de skriver begge to. Hej Roso. Hej med jer to. Farmer Joe, han spørger, hvad han er gået glip af. Du er gået glip af, at jeg har slået græs, og jeg har høstet, og jeg har hygget. Og prøv at se, hvor flot det der er, det står. Hvem er det, der rydder op ind i de skure her? Det er mega godt. Det ser altså bare godt ud, det der. Det kan jeg lige så godt sige. Det gør det. Og Tobias han skal i seng, så han skriver, vi ses. Vi ses. Tobias Ralle B, han skriver, hej. God sommer. Roso skriver, Lukas Ballin. Og farmer Freddy, han skriver, godt gået Henriks mor. Det synes jeg, det var mega sejt. Så, jeg kører lige herover i skyggen. Så min traktor, den ikke bliver alt for varm. Nu er jeg nødt til at holde og vente på Thijs, for han kommer faktisk med en næste maskine, jeg skal bruge. Så det glæder jeg mig til. Og så kan jeg lige tage en mundfuld kaffe. Og som I alle sammen lige kan se, så har vi jo været op og køre nu i en time og to minutter, og så er min kaffe kold, fordi det laver jeg, inden jeg starter. Så god fornøjelse med det, Roso. Tak. Puha. Ej, jeg tager altså en slurk af det vand her, for det skal der i det mindste være koldt. Det kan selvfølgelig være det, at jeg stod og blev varm. Det håber jeg ikke. Lige øjeblik. Ah. Ah. Det er få spæder, det gør det. Nå, pyt med det. Jeg skal ind og se, hvor langt Thijs han er kommet. Han kører rundt i en eller anden... Hvor er han? Hvor er vi? Han bliver hernede. Han kommer der. Han er altid der, når jeg venter på ham. Og så tror jeg måske til næste gang, så skal vi måske have... Hvis vi har foder til dyrene, det kan jeg jo lige se. Hvad skal vi bruge af foder til en ko? Det kan jeg jo ikke se derinde, vel? Vi skal bruge nogle baller. Det kan jeg heller ikke se herinde. Jeg kan lige se, hvad vi har. Vi har faktisk en del afgrøder. Nå, ingen gylde. Der kom Thijs i en flot rød Komatsu. Den har jeg glædet mig til at komme til at køre med. Prøv lige at se. Den er mega flot. Så, jeg ved, hvor skal der fælles træ henne? Over mark 23 og 22, der er om bagved. Mark 23 og 22. I kan godt se, at jeg er blevet helt tosset med det fælles træer. Men det er egentlig fordi, at den her, den har jeg aldrig kørt med. Er det ikke en Komatsu? Det håber jeg da. Ellers har jeg lige gjort mig til grin for QV, hvor man... Står der ikke? Åh, det står deroppe. Der står der Komatsu. Så kan jeg lige gøre mig selv til grin over for en hel masse seere, som jeg ved faktisk ikke lige, hvor mange seere det er, men hvis jeg nu er heldig, så er der en eller anden, der lige skriver det. 68. Nå, 68. Og Anders, han skriver, det er jo ikke noget nyt. Jo, det er noget nyt, din kaffe blev kold. Ja, det er det. Det plejer jeg at kunne holde. Og der står mange dejlige træer dernede. Jeg lægger op baller heroppe, der skal samles. Da de er ved at høste derovre. Så skal jeg jo... Nu er jeg nødt til lige at tænke mig om, hvor jeg starter.
Og det der med, at jeg skal tænke mig om, ikke? Og det er jo ikke altid, det går helt lige så godt. Men det kunne jo være, at der kunne komme nogen op og køre væk efterhånden, som jeg får fældet. Det kunne være mega godt. Fordi jeg har jo set nogen, når de kører med de her maskiner her, så så trækker de faktisk træerne hen i en bunk, og det er de faktisk vist overhovedet ikke beregnet til. Jeg skal ikke gøre mig helt vildt meget klog på det. Se, hvordan er det lige? Det her, det jeg kørte der faktisk en anden dag, der fungerer meget bedre. Hvorfor gør den her ikke det? Det er fordi, den drejer med huset. Nå, det er også fuldstændig ligegyldigt. Nu skal I bare lige se, fordi den her, den ja, nu ved jeg selvfølgelig ikke, om jeg kan finde ud af at køre med den her. Men jeg kan da prøve. Skal jeg lige den, der er gjort lidt længere. Sådan, og så skal jeg også lige her ned i bunden. Det må være cirka der. Og derover med den. Sådan, så skal man faktisk ikke transportere mere med den her maskine her. Men nu er jeg nødt til lige at se, hvor lange de her de skal være. Hvorfor står den og hopper så? Det er godt nok også et ordentligt træ. Nå, jeg skal se, hvor lang den her den skal være. Det var forkert knap igen, Rose. Den skal være 1 meter. Nej! Det kan jeg lige love jer for, at den ikke skal. Jeg skal trykke på den der. Og hvor langt skal vi lave dem? Skal vi lave dem 5 meter? Det tror jeg, vi gør. Så skulle jeg gerne... Hvorfor kan jeg nok få den der ned? Der er gået et eller andet galt med min maskine. Nå. Så kunne jeg da smide den. Det kunne jeg godt. Gerne ved, man kan... Hvorfor virker min... Nå, så kan vi synkronisere. Det virker ikke alligevel. Farmer Fred, han skriver, at hans kaffe bliver faktisk også altid lunken, eller hurtigt lunken. 73 har vi med lige nu. Farmer Fred skriver faktisk, at jeg er ret god til det her, men jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor jeg ikke kunne noget som helst. Men min... nu synkroniserer vi også, så kan vi heller ikke lige alverden, imens vi gør det. Det må vi gerne gøre i en fart. Fordi jeg er en lille smule spændt på, hvad der lige helt nøjagtigt skete med min maskine. For den store hobbitshorn, kan der virkelig hoppe en slange af et eller andet sted? Ej, det ved jeg godt, det er bare gas, det kan der jo selvfølgelig. Syv meter er vist dem, der betaler bedst, så laver vi dem 7 meter. Det er ikke sikkert, jeg kan få fat i den her igen. Men der var jeg nødt til lige at prøve at smide, fordi jeg havde ingen idé om, hvad jeg lige skulle gøre, for det der gik et eller andet galt. Vi synkroniserer stadigvæk, eller er det bare min computer, der er gået helt i... Nej, vi synkroniserer stadigvæk. Nå. Så er det ikke kun her og mig. Nu synkroniserer vi ikke mere. Jeg kan stadigvæk ingenting. Det var da mystisk. Jeg kan da prøve lige at hoppe ud, og så hoppe ind igen. Nu skete det, det var da faktisk rigtig mærkeligt. Nå, det er jo lige mig. Nu skal jeg prøve at se udefra, fordi nu skal jeg jo se, om jeg kan få fat i den her igen. Det er ikke sikkert, jeg kan det. Altså et eller andet her, der ikke lige fungerer, som det skal. Nu kan jeg ikke dreje den der ud. Hvorfor kan jeg ikke det? Nu kan jeg ingenting igen. Kan jeg nok vide, hvad der lige er gået galt? Ja, den virker ikke da.
Og der er lys i alle mine knapper. Det skal der være. Nå. Det er jo sådan noget her, det vil jeg jo have klippet ud, hvis jeg havde sat og spillet. Det kan ikke passe, at jeg skal hoppe ud. Hver gang. 6971. Har lige købt ret og pedaler, MD Gaming DM. Og Patrick Jensen, det er rigtig fint, du skriver mange der, men ikke så mange gange. Fordi så lige pludselig, så er der sådan en bot, og så cutter den bare for, at du kan skrive herinde. Og det vil være mega kedeligt. Nu er jeg spændt på, så kan jeg komme ind igen. Jeg prøver altså lige at se, om jeg kan samle den der op igen. Jeg kan stadigvæk ikke dreje den derude. Nej. Det er hver gang, jeg har prøvet at dreje den derude foran, så går der et eller andet galt. Nu er det jo som om, jeg kan stå og styre den her udefra. Fuldstændig ligegyldig. Vi gør noget helt andet. Vi gør sådan der. Nej, jeg skal nok lige ud af den anden. Vi gør lige sådan der, og så trykker vi på den der, og så skal vi garage. Og så var den der. Så prøver vi bare lige at sælge den. Og så prøver vi lige at købe en anden. Den er faktisk også kun lidt dyrere, den der. Og ej, nu går det helt galt. Der var den. Den kan heller ikke. Der er gået et eller andet helt galt. Med et eller andet. Det var da mystisk. Ja, det beklager jeg da rigtig meget, men det er den herovre, der gør et eller andet. Hvad har jeg trykket på? Jeg har ikke trykket på noget herovre. Der skulle, det kunne være en knap, der sad fast, uden jeg kunne se det. Det er der ikke. Eller en knap, der ikke virker. Øv, det virker da lige til at starte med. Det kan da ikke bare gå i stykker ved, at jeg kører hen og fælder et træ. Jeg tror simpelthen ikke, det er noget med mit system at gøre. Jeg tror simpelthen, det er noget med den her at gøre. Thijs? Ja? Yeah. Kan du ikke prøve at hoppe ned i den her Ponzi Scorpion her, og så lige prøve, om du kan gøre et eller andet med... jeg ved ikke, hvad man skal styre med. Og det kan da være, at jeg lige kan prøve med... Med musen kan jeg faktisk godt. Nu virker den. Det var dumt. Men det kunne måske være med en mus, der stod lige... Nej, nu går det galt igen. Der er et eller andet, der går galt. Kan du ikke prøve at hoppe ind i den her, Thijs, og se om du kan... gøre et eller andet? Jo, det kan jeg jo. Det kunne jeg godt tænke mig lige at vide, om det er mit ene sidepanel, der er et eller andet galt med. Men det tror jeg nok ikke, det er.
Vi har kørt der skov den anden dag, men selvfølgelig er det. Katten igen. Der er jo hund. Prøv at dreje igen. Nej, det er et eller andet galt her. Ja, nu kan den ikke vel. Nej. Nej. Nå. Så kan vi ikke det kan vi ikke. Nå, det var da dejligt, at det ikke var min knap, jeg var noget galt med. Jeg er nødt til at finde mig en eller anden ny slags opgave. Jeg kan jo for eksempel hoppe ud, og så kan jeg måske skære det træ herop. Med en kædesav. Har vi en kædesav? Det har vi ikke, men det har vi lige om lidt. Det har vi her og der. Vi tager, jeg tror aldrig jeg har haft sådan en der. Den tager jeg lige. Nå, jeg beklager selvfølgelig, at vi lige havde et uheld med spillet. Men det er jo ikke altid, vi lige selv er herre over, hvad der foregår. Ej, og den står med fuld omdrejning af min motorsav, mens vi lige synkroniserer. Og der er nu, ej, det var simpelthen, det var altså bedre i 17'eren, det her. Det her havde de ikke været ret gode til i 19, og så skal man se, nu fik jeg ikke den store gren der. Det var der jo, nå, den gider jeg ikke tage nu. Så kan vi tage lige om lidt. Ja, den er også stor, den her træ her, det er den. Sådan. Så drøner vi lige herned og starter. Den kan godt have den længde der, tror jeg. Far med Fred, han skriver, det er mit sidepanel, der har problemer. Ja, det troede jeg faktisk også, det var. Indtil Thijs, han også havde de samme problemer. Så nu saver jeg lige den her op, og så får vi desværre ikke se den der. Den kan vi lige tage der. Vi skulle ellers lige have haft den skov her fældet. Sådan. Og væk med den. Så kan jeg lige gøre sådan der, og så kan jeg tage garage, og så kan jeg... Hvor er den nu henne? Kunne min kædesav ikke være herinde sted? Den var der. Sådan. Og den sælger jeg lige, og det gør jeg simpelthen fordi, at... Ellers så risikerer vi, at det er ikke kun den skov, der er blevet fældet. Så er det... Man risikerer, at det hele blev fældet. Pyt med det. Der var en anden, der skrev, at jeg må køre korn. Nu er der godt nok en, der er ved at jævne en masse jord her. Jeg tror måske, at Thijs han er ved at bygge en kostald. Det kunne jeg forestille mig. Men jeg ved det ikke. Det finder vi ud af. Det er spændende. Jeg skulle køre korn for en eller anden. Jeg kan bare ikke lige huske, hvem det var. Og Mikkel han skriver Ses og Jeanette Bedsted, som i virkeligheden hedder noget helt andet, som jeg overhovedet ikke kan huske, hvad jeg er, skriver også hej. Emil Bøjsen skriver, at det går mega godt. Familien Larsen er her også i dag. Det var super godt, I også lige kunne join. Jeg skal have kørt noget korn. Jeg skal have kørt noget korn for en eller anden. Hvor bliver der høstet henne? Det kan jeg godt tænke mig lige at vide. Det gør vi herover. Du kan ikke bare prøve at rende derover så. Det gør jeg. Det er den vej her. Og familien Larsen der. Oppe i toppen der står, har jeg faktisk været op og lige skrive, at du også har doneret via MobilePay. Så det er mega godt, at I er med i dag. Og i dag der spiller vi 13 minutter endnu. Til klokken 21, så er det nemlig sengetid for rigtig mange, inklusiv mig selv. Ej, jeg skal ikke lige helt i seng. Jeg skal selvfølgelig heller ikke halvt i seng, men... Godt vente lidt længere. Det der, og det var da simpelthen dum at dreje lige ind foran mig.
Jeg kan lige spørge mig, så kører korn. Sådan. Så, men det må da snart være færdig. Lukas, han skriver ja. Det må være heroppe et eller andet sted. Det er jeg sikker på. Han kører dernede. Med sprøjthjul, Lukas. Ej, det kan jeg godt forstå, at du ikke gider. Jeg er klar. Når du er. Nå, der var nogen, der tog den. Så er der ingen, der kører korn for. Nå, så finder vi på noget andet. Og så er der en traktor her uden fører. Den tager jeg. Det var den der store der. Yes, det er jeg da glad for. At det lige netop var den, der blev smidt over på marken. Så fik vi sørme også lige en kostal. Og Monique, jeg ved ikke om vi skal tage og bare lige have resten. Det kunne jo være at vi skulle have bygget et eller andet mere. Jeg kunne selvfølgelig lige finde en såmaskine. Hun må gerne så eller have det sidste der. Ja. Jeg prøver lige at finde en have, fordi såmaskinen den er væk. Mark Christensen skriver: "Hej Rose, du er den bedste YouTuber i verden." Det er jeg mega glad for at høre. Tusind tak for det, Mark. Og Farmer Fred spørger, om jeg er tilfreds med min nye skærm. Det er jeg mega meget tilfreds, og den har faktisk en rigtig størrelse. Jeg er nok den i verden, der er aller dårligst til at beslutte mig, når jeg skal købe et eller andet. Har vi ikke såsæde heroppe på gården? Det har vi nok ikke. Så jeg vidste ikke lige helt, hvad jeg skulle beslutte mig for at købe, om det skulle være en 27 eller en 32 tommer. Men det blev en 27. Jeg kunne godt have købt en 32, hvis jeg ville. Men jeg synes, det er lidt dumt, om jeg skal dreje hovedet hver gang. At jeg skal kigge ud i den ene side. Det gider jeg ikke. Så derfor valgte jeg den her. Og den er mega god. Og jeg er mega tilfreds. Og jeg fik justeret. Der er om bagpå, der er så faktisk sådan en lille joystick. Man lige kan stikke en hånd om. Og så kan man lige ramme med en finger. Og så er der sådan en lille fordybning i, så fingrene bliver der. Der er masser af indstillinger. Så det er, den er jeg rigtig glad for. Og så passer den jo faktisk lige ind her sammen med de andre to skærme, jeg har. Nu har jeg ikke nogen, der er alt for små i forhold til nogen andre. Så det er jeg super glad for. Og det er jo takket være alle dem, der har doneret. De penge, de går jo direkte til køb af nyt udstyr. Så det er super godt. Så det er heldigt, at jeg ikke skulle købe en ny sidepanel. Det håber jeg i hvert fald ikke, jeg skal. Det tror jeg ikke, jeg skal. Thijs, han kunne heller ikke få den maskine der til at virke ordentligt. Så det kan godt være, at det map her, det er måske ikke lige, at der er et eller andet med det. Men man ikke, vi håber, at der er en eller anden dag, der lige skriver til ham, der har lavet mappet, at den fungerer ikke helt optimalt, når man skal til at køre med de der skovmaskiner. Og Malte, han spørger, hvornår jeg slutter. Det gør klokken 21, så der er faktisk ikke så lang tid til. Til hov. Jo, alt det kaffe, jeg drikker, kommer sådan til at hikke. Er der ikke et eller andet med, vi bare kan holde her? Nu fylder jeg den bare helt op, og så behøver jeg ikke at køre herned hele tiden. Jeg skal lige trykke igen. Der var min kaffekop, der var tom. Så var der vist ikke mere hernede, var der det? Nej. Resten det er gødning, og så kan vi jo lige lukke for den der. Og så er der en Hjelte, der skriver, om jeg ikke skal lave en ny setup video. Og det vil jeg faktisk rigtig gerne. Og det har jeg faktisk lige tænkt på i lang tid, det vil jeg lige have lavet. Men jeg optager på min telefon, og jeg ved jo, nu har jeg fået en ny telefon. Og da jeg optog den gamle setup video, der havde jeg jo en ledning, der var ret lang. Sættende fra min telefon direkte ind i computeren, så det var utrolig nemt at optage, samtidig med at jeg lige lyden var fra min mikrofon af. Det fik jeg faktisk, det slap jeg ret heldig om med. Jeg skal lige prøve på min telefon, om jeg kan optage
uden lyd. Fordi så kunne jeg måske optage med min telefon, samtidig med at jeg egentlig bare taler ind i mikrofonen i stedet for at få en lidt bedre lyd. De der telefonlyd der, de er altså ikke altid de bedste. Og selvom min telefon den egentlig skulle være udmærket kvalitet, så tror jeg måske, der godt kunne være et eller andet. At det lyder knap så godt alligevel, fordi så har jeg jo ikke alt det der filtrering på, der gør, at min skinger skrigende stemme, den... Ej, men min stemme, den bliver lavet en lille smule om, når jeg optager, igennem en ordentlig mikrofon. Så skal vi lige passe på Lukas der, han kender ikke lige færdselsreglerne. Og Benjamin, han er ikke rej for at blive kørt ned af en stor John Deere 8400R, tror jeg faktisk den hed. Er super lækker maskine. Nu skal jeg lige kigge herover, fordi... Jeg kører lige ned og sår hernede. Jeg tror faktisk bare, at vi sår græs. Nede hvor Thijs han er i gang med at bygge en hel masse. Og Frederik, han skriver faktisk lige, om jeg så hans donation. Jeg tror faktisk også, at jeg nævnte det, Frederik. Men det kan godt være, at jeg ikke har gjort det. Så det beklager jeg rigtig mange gange. Men Frederik Eliassen, han har doneret 10 kroner. Mega godt. Dem er jeg mega glad for. Super godt, at du har lyst til at være med til at støtte kanalen. Nu skal jeg have fundet græs. Og nu står der ovenikøbet. Nu står der nede, hvad det er. Det er super godt. Så skal vi lige have tændt på den. Og have den sænket. Jeg ved ikke, om den sank, eller hvad den gjorde. Det gjorde den da vist overhovedet ikke. Der er et eller andet, der ikke... fungerer. Nu var der lige et eller andet med min såmaskine. Benjamin, du skal køre ud af skærmen. Og nu kører jeg faktisk lige og sår. Tak. Så prøver vi lige at så noget græs hernede, fordi så kan du faktisk godt lige give en græsmark. Det kan faktisk være super rart, hvis køerne lige gad at gå herned af græs. Men det gør det nok ikke. Nå, jeg kan ikke hæve min såmaskine. Jeg tror simpelthen, der er et eller andet gået galt med det her map her. Det skal vi nok lige få løst. Så vi ikke har alle de problemer næste gang. Og Mads Emil har spurgt, hvad for en telefon jeg har fået. Det er en Huawei. Og jeg har faktisk fået at vide det som at sige, who are we? Der er mange, der sagde Huawei og alt muligt. Men jeg har fået at vide, ikke en kineser, der sikkert har sat og samlet min telefon. Jeg har fået at vide, det her en Huawei. Det er meget den nemmeste måde at sige det på, og det er det, de hedder. En P20 Pro. Jeg havde også noget, der hed 30. Jeg tænkte, ej, det er jo lige meget. Fordi, og han sagde faktisk også, at dem, der vil have 30, det er bare fint, de vil have det nyeste af det nyeste. Det behøver overhovedet den. Den kan faktisk ikke ret meget andet end den, jeg har. Åh, det var... Frederik, han skriver faktisk, at... han donerede jo faktisk også den anden dag. Det kan jeg faktisk godt se. Det var faktisk ikke engang imens jeg livestreamede, så det var da mega lækkert, at du gjorde det. Så super godt. Tusind tak for det, Frederik. Så er der en, der hedder Tobias Hvidbjerg Nielsen. Han skriver, lad være med at donere. Og Tobias, det synes jeg, du skal lade være med. Hvis du ikke har lyst. Det behøver du ikke at skrive ind i chatten. Fordi alle de andre, de gør det kun, fordi de har lyst. Og fordi de godt kan lide det, de ser. Og sådan er det nemlig bare. Så hvis du ikke synes, at du vil, så er der jo ingen, der tvinger dig til det. Så Tobias Hvidbjerg Nielsen har ikke lyst til at donere på den her kanal.
Og det er helt i orden. Og hvis du heller ikke har lyst til at se videoerne, så er det også helt frivilligt. Så skal jeg lige se, om jeg kan få den her mark, jeg så det en far. Den tror jeg måske godt lige, jeg kan nå. Så nu kørte jeg skæv. Det var fordi, at Frederik han skrev, at jeg skulle lige se beskeden i den. Og det er faktisk lige et eller andet at gøre med det, jeg lige sagde. Han skriver, jeg sender 10 kroner, bare fordi jeg har lyst. PS, din medlemsserver. Så super godt, super godt. Det passer meget godt lige med det, jeg snakkede om. Og Tommy Christensen, jeg tror, det stod Christensen. Det kan godt være, det stod Christiansen, så beklager jeg rigtig mange gange. Er ny abonnent på kanal, og tusind tak for det, Tommy. Det var mega lækkert, du har lyst til at komme ind og både at se noget livestream og abonnere på kanal og forhåbentlig se nogle videoer, som du vil synes rigtig, rigtig godt om. Ja, jeg kan ikke hæve min såmaskine, selvom jeg gerne ville. Og jeg vil ikke sætte og hamre ned på mine knapper. Fordi det er nok formentlig ikke mit udstyr, det er galt med. Og så kan jeg jo sætte og banke nok så meget. Men jeg tror måske, at den her såmaskine, den er bygget til. Er det ikke bygget til, at man kan bakke med den? Det ved jeg, den ikke er. Så klog er jeg alligevel. Men jeg tror måske, at den er bygget til, at man kan dreje med den. Wow. Det er godt, der ikke er kollisioner på mennesker, fordi så har jeg da ikke kunne komme ret langt i dag, faktisk. Og Magnus han skriver, at jeg kan godt løfte min såmaskine, hvis jeg bare skifter imellem de ting. Åh, det skal man nok gøre hver gang. Den stod markeret på min såmaskine. Til dem, der troede, at den stod markeret på traktor. Men den stod faktisk markeret på min såmaskine. Så nu prøvede jeg lige at skifte. Og det virkede. Tusind tak for det, Magnus. Det har jeg ikke fundet ud af. Det har jeg overhovedet ikke tænkt over. Jeg har ikke tænkt over, at jeg skal køre rundt med blink inde på marken. Det skal man ikke. Lukas, du skal køre pænt i hvert fald. Du skal ikke lave flyvehop med den traktor der. Det er der ikke så mange, der har lyst til at se på, faktisk. Og Thijs, han står faktisk lige der og holder øje, så... Så kan vi lige tage den her lille bitte smule herover. Der er lige en her. Blev det flot, Thijs? Ja. Yeah. Det var godt. Og Lukas DK, han skriver den 21. Ja, det ved jeg godt, men jeg vil faktisk rigtig gerne lige have sået den mark her færdig. Se, hvordan kan hæve havnen nu. Du skal også lige huske at følge med over i chatten. Thijs, sidder du og læser i chatten? Nej, det kan jeg lige hurtigt gøre. Ja, jeg gør lige det. Så var det ikke længe, wow!
Nå, hvad står der? Og Frederik, han sender lige en krone afsted med en fortsættelse. Og Poul Mann Laursen har sendt 20 kroner. Tusind tak for det, Poul. Det var mega, mega, mega godt, at du har lyst til at støtte kanalen. Thijs, er du med nu? Ja, ja. Nå, er du inde i chatten? Ja. Nå, der er en eller anden Tobias, der skriver et eller andet noget Discord, eller hvad det er. Man kan godt få link til Discord. Så var det faktisk ikke længe, end den her livestream, den er færdig. Så skal vi lige rundt hernede. Sådan. Lidt tilbage. Det er jo lige før det her, det passer i bredden. Det gør det. Det er mega heldigt. Det var ikke engang planen. Sådan der. Så kan vi godt pakke den sammen og køre om med den. Thijs, skal du rejse den? Var det Lukas DK, der vælte på den, eller hvad? Ja, jeg vil lige være rejst. Ja, ja. Fint. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.